Det, at man læser russisksproget litteratur, er jo ikke ensbetydende med, at man sympatiserer med Kremls narrativer. For mig er det afgørende ikke, hvad vi læser eller ser af russiske film. Det afgørende er jo, hvordan vi læser, eller hvordan vi tilgår litteraturprodukter. Vores viden om, hvad der rører sig i russisk kulturliv, kan være en brik til at forstå, hvad foregår egentlig inde i det russiske samfund. Så derfor så er det jo det, at man undersøger kulturprodukter fra Rusland, jo ikke det samme som, at man abonnerer på Kremls narrativ eller Kremls fortælling om krigen i Ukraine.